Den op, du sådan en der. Så er den rækken omkring 900. Så standard version. Så om den finder godt, lige spole den op. Så, men det koster altså, det koster, det koster mange penge, de her. Så om det er en af dem, der er lavest vægt, den er så vejer jo ikke 280, den vejer 30 km. Den vejer 30 km end andre der, som vejer 280 kilo. 255, og den har den der 912. Så det er den der, det der letteste at se. Der har sådan en, skulle bare være lettere endnu, skulle hen med på 220-30 kilo og sådan. Nej, den skulle ned under 250. Der er den også. Ej, de der hjul der, det kan man lande på sådan en strandbred. Altså sådan en hård rød strand, ikke et blødt, blødt sand og sådan. Den er også anderledes, så der er forskellige typer af landingssted. Sådan nogle tundra-type. Så den er god til at lægge landene rundt omkring, så man lige beholde den, og den er også let. Cruise speed, nej, men der er ikke, men det er meget normalt, cruise speed er ikke så høj på sådan nogle busfly, det er sådan nogle, man lander ude i ørkenen og sådan noget, sådan nogle, man kalder bush airplanes, det er sådan nogle, man lander ude i bushen, ude i australske ørken, man lander ude på sådan en hård sandgrund, så den kan lande på 100 meter. Så den er fin nok, den der. Ej, det er ligesom der nogen, der hedder Rans. Just Escapade, den samme der. Dem kalder STOL, STOL fly, short take off landing, sådan en. Sundra Thais, de flyver ikke så hurtigt, så de har lav stålhastighed. Så, men det er jo så mega amerikansk, så det vejer garanteret meget mere. Den vejer også 600 kilo. Men den står også 52-60. Vejer 340. Så en stall speed. Og der var en anden en, stall speed 40, så på den er så kom til at lukke ned. Men det er nok fordi den har været tung, så. Der var en anden en, og sådan noget. Jeg gider ikke kigge det igennem igen. Så nu skulle jeg nok have beholdt. Så var jeg 285. Den har jeg nok lige kigget på. Nej, den er også kigget. Den er super god. Det er sådan en tysk en. Jeg har kigget på. Det er sådan en observationsfly.
som er også sådan en, der koster 2 millioner kroner. Så selv var jeg også 290, men det gør de 290-460, skal du godt se. Men det cruiser så 170. Cruiser 170. Som den har så en, den har en 100 hestes, men den bruger så nok 20 liter, 18 liter i timen. Den har så en, er det ikke en 80, det er en 100 heste. Så, og den var jeg rigtig god til at sidde og filme ud af vinduerne så. Så, det kan jeg også lave en video. Nej, det var de der Aeropark nu lige tilfældigvis åbnet, det var godt ramt. Nej, det er de der, der hedder A22 eller så. A22, Foxbat, nogle ting. Og også godt, men det var vist rimelig tungt fly. Der er den så ikke, den var 260. 260, men den har også en 100 hestes motor på. Hvad hedder den anden der? Den er 80. Den har kun 80 hestes. Den er 80 hestes motor på. Var 255, var jeg faktisk kun 5 kilo mere. Vejer 260, faktisk lidt let i den. Men der har den så en 100 hestes. Se om den cruiser så laver 160. Storm Speed 5'eren, men det er også godt fly, som sådan en, du har masser af, du vil lyse med. Det koster også sygt mange penge, sikkert. Så man kan godt lige trække den ind, der er så den i den lidt ende. Den er så også, den har en 100 hestes motor, den har en tungere motor. Nej, motoren er ikke tung, den er faktisk lettere. Motoren er lettere. Den der er lettere, den der 100 hestes motor er lettere, 80 hestes. Det er sådan omvendt, den der 100 hestes motor er lettere. Den der ULS, den vejer 800 gram mindre, så den vejer 800 gram mere, så det er altså ikke fordi man sparer en masse vægt. Det var kun 800 gram mere, kilo mere eller sådan. Nej, jeg må lige hive den ned. Hive den ned til den anden, men du kan sikkert finde den igen på nu. Jeg kan huske, det står jo i år, jeg kan huske hvor de er henne. Nej, jeg ved den er, for den står i rækkes lige luk, den der. Er jo praktisk, vi lige lukke ned. Så vi rykker vi den her, der er faktisk en let ende. Så den var 255, men der er sådan ikke samme motor. Det er en 4-sæstes motor, men altså den cruiser altså hurtigere den her. Nej, det gør den cruiser 150 med 4-sæste. Den cruiser også 160, men 100 heste og 5 kilo tungere og bruger mere brændstof.
gengæld, den kan lande lidt der også på de der 100 meter. Så. Ej, den er god til at lægge og flyve hen over Sahara, der så fylde ud af vinduet. Hvis man flyver ud over en ørken, så kan lande også, hvis man skal lande ude i en ørken, så er det sådan en busplane, skal man ikke have de der kopper, skal der sådan nogle store tykke hjul på. Nej, så er det sådan en bus, ikke den der hjul, det skal være sådan nogle kæmpe hjul her, sådan nogle. Så nogle hjul der, ballondæk. Så kan man lande ude i Sahara, der. Et eller andet sted. Og stormsvind, altså hvor man lige køber sådan en. Just Aircraft. Så man lige gemme den her også, køber man der. Hvad hedder den? Just Escape. Escaper. Så er det sådan en dårlig video, lav opløsning. Står noget med $30,000, 7,21,200,000, men det er nok kun samlet set 7,21,210,000. Det er så uden moms, så er alle mulige ting ordentligt. Nej, det er ikke et færdigt, det må være sådan samme kit. Nej, så er der pris, det er nok bare en del af, det er sådan en del samlet, det totalt samlet sæt, så. Kommer jeg ind og kigger, om det er så kun flykroppen og alt muligt. Jeg gider ikke at klikke på det der, jeg skal lige gemme, men lige gemme den der. Så. Lige luk her og gemme den. Nej, det er så nede i den lave ende, men det er så ikke samme motor. Den har en 100 hestes motor, der vejer en kilo mere. Og en 100 hestes motor, det betyder så også, at den letter og starter hurtigere. Den kan lande, du kan starte hurtigere og komme hurtigere op, jo. Nu har så den er bedre til at lande. Du skal bare have nogle større dæk på. Der skal sådan nogle tundre tires på den her. Så. Så det er god til at lægge og flyve over Sahara, så eller det er god til at lægge og filme ud af vinduer, så koster så bare en masse penge, og lad os bare lade den være der. Den er også god til at filme ud. Den vejer så 250, men den cruiser så hurtigere, og så har også 100 hestes motor. Så den cruiser 170 og 70 liter tank, så det går flyver nærmest måske det samme. Den cruiser 170. Den cruiser også 160. Cruiser 160. Nej, det betyder, at man flyver 5 timer, jamen så flyver den anden 5 km og 50 km længere. Så går vi af 50 km, så regner ud, meget brændstof bruger man på 50 km. Der bruger så 18 liter.
18 liter i timen, skulle sige du så. Så man ikke finde ud af at regne med 18 liter i timen, skulle sige, og 160, det siger en halv time. Halv time, det er 80 km på en halv time på 9 liter. 80 km på 9 liter, det er cirka sådan, der. Jamen, jeg kan ikke finde ud af at regne. Den bruger 1560 km, og så bruger den 5, divideret med 15. Nej, divideret med 1860 km i timen, divideret med 18. Det er 8,8. Det er ikke 8,8 km literen. Nej, det er så omvendt 18 divideret med 160 måske. 0,11 liter brændstof, 0,12 kan man sige. Nu bruger 0,12 liter brændstof på en kilometer. 0,2 gange 160 km. Ja, det er 19,2. Så må vi sige 0,2 liter brændstof per kilometer bruger du. 0,12, så jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle bruge det tal til. Jo, det skal jeg bruge til, at hvis man fyrer 5 timer, så kører man 50 km mere. Hvis den cruiser 170, så skal man så bruge, hvor meget brændstof man skal bruge til 50 km, så kan man sige, 50 km gange 0,12 liter, det var det, jeg skulle bruge til. Det er 6 liter, og så er det så 6 liter er jo 6 kilo. Og så kan man så lægge 6, træk 6 kilo fra, Nej, så kan man lægge omvendt, jeg kan ikke finde ud af at regne mere. Nej, så kan man trække 6 kilo på den der, som svar. Fordi den cruiser 10 km i timen hurtigere end den der. De 10 km i timen er 5 timer, det er jo 50 km. De 50 km skal man bruge 6 kilo brændstof. På den her, så kom 50 km. Jeg kan ikke finde ud af at regne. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg regner. Jeg vil lige kigge videre der. Så må den her være rigtig god, som ligger på rundt og filmer ud af vinduet. Det er sådan et observationsfly. Nej, det er jo sådan noget, at politiet kan bruge sådan en. Politiet kan bruge sådan et billigt, men så er det så, at du må ikke flyve over by og sådan noget. Nej, det er ultralight, så du må ikke længere flyve ind over København og sådan noget. Den her har jeg set før os. Ja, det er den bare 200, den er let, bare så 254. Så den har jeg set før. Så den er helt nede i den let, jo, men altså, den er ikke lettere, den er ikke 180. Så den 120. Men du er ikke på godkendt, så skal der sådan en skærm på. Så den er over 454, så jeg ved ikke, at du kan få den godkendt.
Så, men den, altså, den var ikke ekstremt let. Den var ikke 170 kilo eller 80 eller sådan. Så der er en der, der er lettere. Og har en, der vejer 191. Den her er endnu lettere. Så den her vil du kunne få godkendt som 2-sæders ultralight i Danmark, den her. Og den vejer, der kan bære 240 kilo, så der er også den, der kan bære allermest. Så det er procent på sigt med lettere. Du kunne godt veje 200 kilo. Og så vingeren skulle så bare kunne løfte 19 kilo mere. Så det er omkring 200 kilo, og så 450 kilo løft. Det giver jo 250 kilo last, jo. Så med en... Så med den der 50 hestes motor der. Men jeg må lige, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg kigger på. Så jeg vil lukke den ned igen, fordi... Ja, så er der de der, der hedder Rans. Men jeg er nødt til at tage dem fra en ende af, så må jeg bare lade kameraet op igen. Det er også sådan en busplane-agtigt out of production. Så der står ikke, hvad den vejer, noget som 400 stall speed 61, så det er i hvert fald ikke sådan et der. Så sådan to sædes, der skubber, der kunne godt flyve hurtigt den her. Jeg har set, for jeg kan bare ikke huske tallene og sådan noget. Men altså, fordi et fly ser anderledes ud og mærkeligt, så betyder så ikke, at den er hverken kan blive hurtig eller noget, så kan man se. Så den cruiser så hurtigt, 270. Den flyver hurtigt. Men den er så tung, vejer 300 kilo. Så det er sådan lidt amerikansk ultralightvægt sikkert, fordi all up 450. Der står på flyve 10 timer, det var i hvert fald ikke med de der 70 liter. Så den kun bærer 240 kilo, kan den der også bære. Og den der 100 hestes, så den bruger så omkring 18 liter i time måske. Så der kan bære 240 liter tank. 200 liter tank, det er så 180. Du kan ikke bruge, så brug 180 liter. Det er jo 18 liter, det er 10 timer, så det er jo så rigtig nok, man skriver. 10 gange 18 liter, 10 timer. 10 timer gange 260, så der kan altså blive langt, 2.600 km. Men det skal du have, jo, du skal have rigtig flycertifikat til den her. Så den kan flyve langt. Men så skal du have 200 liter tank på, hvor du kan bruge de 180. Så den kan flyve mega langt, den her. Så den står ved 106, som du skal have et af. Rigtig flycertifikat til. Så lad os lukke ned. Så er det jo pæne fly alle sammen. Altså man kan ikke lade bygge grimme fly. Så det er sådan et vej 500 kilo. Så den laster også de der 270 kilo og sådan.
så en lightwing, og så vejer den 300 kilo eller sådan. Så vejer den 295. Den her lightwing, sådan kan den sidde den allertungeste. Så vejer den 350. Den kan laste 250 kilo, så max 6 laster 250, men den kan så godt have de der 100 liter. Den er så den gode på, den der IS. Den bruger 13% mindre brændstof. Cruiser så langsomt. Så om det er sådan en til amerikanske marked. Så der er noget for mig her. Men altså, der er jo nok en grund til, at jeg ikke har valgt at gemme den, så jeg kan puste. Så enten er den for tung eller et eller andet. Ja, den magt den er 495. Så den er både den er for tung. Så laster den også kun meget, last 195 kilo. Cruiser langsom 120. Så det er derfor jeg ikke gemte alt for tung. Så skulle bare være max 450. Jeg tror det var nærmest 300 kilo, tror jeg den var. Det skulle lige være 100 kilo lettere der. Det er en vandflyver. Smart vandflyver. Så vejer 650, så derfor så kan du ikke bruge den som vandflyver 495. Så den laster også kun 250. Så skal ikke cruise den helt vildt hurtigt. Så det kan altså også flyve mega langt. Den er, hvad du skal have, så et rigtigt flycertifikat til. Koster den sikkert 2 millioner, det er derfor jeg ikke har gemt den. Så der er noget for mig, men det er også sådan en, der er alt for tung. Jeg har set den her før. Så der er to motorer. Nej, jeg har set på vandpumptokker. Jeg har to motorer der. Vejer 700 kilo. Kan så laste 290. Cruise 160. 6 timer der. Så må det ikke også laste meget den der. Så det er ikke sådan rigtig plus op 700 og 762. Så den laster 290. Så altså, der er to motorer, den bruger jo sygt meget. Så kunne du to bruger så 40 liter i timen eller sådan. Hvis du har to af de der. Der er to gange 18 liter, hvis det er sådan en Rotax. Og det er to gange 100 hester der på. Så det bruger 18 liter hver, det bruger 36 liter i timen. Så som de der 100 liter der, kan der altså kun flyve 3 timer. Flyve 3 timer. Så det er så også 1, 2, 3, 6, 12, 18, flyve 500 km og så. Så det er derfor, jeg ikke gemte den.
også, men den, der er en grund til, at jeg ikke kan huske, fordi der er også et eller andet galt med tallene på den her.